Hej alle sammen, det var vores første Fortnite-video. Nu skal vi lande lige der. Ikke der. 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 Men ja, undskyld. Lad os lande og få nogle guns og dræbe. Lad os tage små skridt i gang. Ja. Lad os lande heroppe. Fordi der er en kiste. Hvad det var? Vi går lige derhen. Så går vi lige ned igen. Vi går lige her. Der kommer den. Ja, og nu. Adios, senor. Se, var det ikke lige smukt? Jo, tak. En kiste. Ja. Skal vi det sted? Ja, det skal vi. Hvad så der? Nej, bare ned der. Ui! Undskyld. Jeg så bare ikke lige kisten. Ja. Nå, hvad er det? Det er en shell potion, bare lige så I ved det. Og i stedet for den skal vi bruge det. Skal vi komme afsted, hva'? Ja, jeg vil godt tale lidt sjovt. Jeg er også meget sjov, ikke? Jeg vidste det. I tænkte ja. Det er kun en god ting. Jeg siger bare tak. Nej, no! Var det ikke lige et smukt skud? Lad os tage den der potion. Nej. Kender I det? Ja. Vi skal nok komme til at komme på en eller anden god plads. Skal vi prøve at dræbe ham der? Ja. Let's go! Ej, ja. Undskyld, men jeg har aldrig prøvet det før. Og nu skal jeg afsted. Ingen over mig. Nu skal vi have noget liv. Der er ikke nogen her. Hvad er det? Nej, fuck. Shit. There we go. Skal vi ikke lige tage afsted igen? Jeg gider ikke at slås. Jeg er kun 16 liv. Lad os tage derhen. Det farligste sted, der er her. Der var den. Nej, det var... Jo, det var den. Nu skal vi give dem. Ikke sandt?
Ikke. Jeg er ikke så god til at skyde folk. Men det ændrer sig. 1. Nej. Og slut.